og i år har jeg så været så heldig at møde Kjell Olesen op på campingpladsen, eller op på containerpladsen. Hvad kan man ikke lave af aftaler på camping eller på containerpladsen? Og der fik jeg ham til at komme og fortælle lidt eventuelt om hans 51 år her på Orø. Så det siger jeg tak for. Ja, tak. Ja, det var oppe på genbrugspladsen. Ja. Ja, og det er genbrug, det her. Jamen, tak for indbydelsen. Vi er på færgen mod Holbæk. I 1959, en sommerdag, en søndag, høj sol, var jeg på færgen, ikke denne her, men forgængeren fra Holbæk til Orø. Det var første gang, jeg skulle til Orø, og da jeg kom i land og kørte igennem havnen og Bybjerg, så sagde jeg til mig selv, her kan jeg lide at være. Hvorfor var jeg på vej til Orø? Jeg arbejdede som ung sekretær i Socialdemokratiet dengang, og på kontoret var der en fyr, som jeg arbejdede sammen med, og som hed Poul Møller, for øvrigt far til Bent Møller, som mange af jer kender, og som vi mistede for et par år siden. Han var formand oppe for udstykningen oppe ved Esmosegård. Orøgård hed udstykningen. Det var det eneste sommerhusområde overhovedet på øen dengang. Og han sagde til mig en dag på kontoret, vil du være kendt, i stedet for at bruge så mange penge på øer, så skal du hellere tage og investere i en grund. Så kom der over. Og jeg var rundt og se, og jeg faldt fuldstændig for en grund, der lå ud til marken. Hvor jeg til skråt til venstre havde Eva og Harry, som var, Harry var gårdejeren der. Lige ud der havde jeg Tysen, og lidt til højre var der en kæmpe høj. Så jeg for ud til Frederiksberg, hvor en fiskehandler ville sælge denne grund. Den var ubebygget. Og jeg betalte de 3.000 kroner, som grunden den kostede. Og hvad så? Ja, jeg var med mellemrum derovre og hyggede mig sammen med Poul og Bent Møller og de andre. Og så i 62, så sker der tre ting. For det første bliver jeg gift. For det andet sker der det, at færgepætter, der jo sejler over øst og rende med sin jolle, han var blevet afløst af kabelfærgen. Og det skete i 1962. Og det tredje var, at en, jeg kendte, som arbejdede ved DSB, kom hen til mig og sagde, jeg hører, du har en ubebygget grund over på Orø. Jeg har et Jebsenhus stående ude på en DSB-grund ved Bagsvær station. Vil du købe det? Og jeg tænkte, sørme ja, det vil jeg gerne. Men, hvordan får jeg det over? Og så fik jeg fat i en vognmand, og vi kørte hele ruten igennem. Over med færgen, op til Næsby, og der gik det galt. For hvis I kommer op til Næsby, så har den første Næsbygade på højre hånd, det er der, hvor Sten har sit galleri og så videre. Den næste, der gik landevejen dengang bag om Købmandsgården og ud igen. Og vi var igennem denne her, og han sagde, der kan blokvognen altså ikke klare det. Vi bliver nødt til at opgive det. Og jeg var selvfølgelig ked af det. Et par måneder efter, halvanden måned efter, var jeg der på Orø, og der var miraklet sket. Kommunen havde rettet vejen ud, som vi ser den i dag. Så der var ikke noget med kringel bag Købmandsgården. Købmanden, det var en pige, en gammel dame. Hun eksisterede dengang og havde forretningen gående. Så huset, det kom over, og det blev sat, og vi begyndte en pragtfuld tilværelse derovre. Der var pumper, fælles pumper, anbragt rundt omkring. Der var ikke noget med rindende vand. Maden blev lavet på primusapparater, og om aftenen petroleumslamper, vi tændte og hyggede os med. Efterhånden så blev der indlagt vand, og så fik vi el, og det blev så moderne. Men hyggen, den var der stadigvæk. Jeg kan huske, at der kom jo mange rundt dengang. Altså Jakob Gartneren,
Han kørte selvfølgelig rundt og gjorde det i mange år, indtil han ikke rigtig kunne klare den tur mere. Men bageren, vi havde jo en bager på øen, som også kørte rundt. Han havde en flatet knægt, der sagde, at det gamle brød, det selv, at vi skulle til københavnerne. Men ellers var det godt nok. Og en lørdag aften ind imellem, kunne man tage ned i forsamlingshuset, der var en mand, der rejste rundt og viste film. Altså rigtig biograffilm. Sådan en rulle her. Og jeg kan lige så tydeligt huske, at vi en aften var nede og se Den Grønne Elevator. Med masser af snevejr på lærredet, skrattende lyd i højtaleren, og filmen knækkede kun en enkelt gang. Willy havde dengang benzintank, og det var den gammeldags form for benzintank. Der var to, en til diesel og en til benzin. Der var ikke noget med forskellige oktaner. Og Willy kom ud, og så pumpede han med hånden op i et glas, der kunne rumme 5 liter, og så åbnede han benzin, og så røg det ned i tanken. Og så blev det 5 liter ad gangen, indtil man havde fået tilstrækkeligt. Jeg savner Willy mange gange. Han var altid fuld af vittigheder. Mange af dem var temmelig vandede, vil jeg nok sige. Og jeg glemmer dem meget hurtigt. Men forleden dag kom jeg sgu til at tænke på en, da jeg tog strømper på. Fordi jeg ved en lejlighed købte nogle sokker, der lå på disken. Og så sagde jeg, ved du hvad, hvis der går hul på dem, så skal du bare tage til Tyskland. Hvad for noget, så jeg tager til Tyskland? Ja, for de bliver stoppet ved grænsen. Så jo, det blev dejlige år der, og så sker det for mit vedkommende i 66, at jeg kommer i Folketinget, og frem i 1971 er det at Krag, han spørger, om jeg ikke vil være forsvarsminister, og det sagde jeg ja til. Og I blev en forsvarsminister. Det er jo altid noget med krudt og kugler, som man siger. Det var ikke så meget det, jeg beskæftigede mig med, i hvert fald i meget af tiden. For kort efter jeg var blevet udpeget, ja, så fik jeg en melding om, at ude på Christianshavn, der var unge mennesker, der havde besat et gammelt militært område. Og jeg sagde, det er der ikke noget at besvære mig med. Ring til politiet, det ordner de vel. Men efterhånden gik det op for mig, at problemet var større end som så. Og for ikke at gøre historien alt for lang, så vil jeg bare sige, at på et tidspunkt, der var det spørgsmålet, skal det være en konfrontation, eller skal vi finde en god løsning på det her problem? For det gik op for mig, at det i høj grad var også et socialt problem. Altså, der var mangel på boliger for unge mennesker dengang. Og jeg var ude, og jeg havde møder med dem, og vi forhandlede, og jeg sagde, I bliver sgu nødt til, så længe det her var, at betale for el og vand. Og det fik vi også en ordning på. Men jeg mødte modstand i Folketinget. Oppositionen, som man siger, hamrede imod mig. Og de sagde, når vi kommer til, så skal vi nok få elimineret det rejsesfugle område derude. Det er jo 32 tønder land. Der var 200 bygninger. Og det er jo ikke noget, man sådan uden videre bare kan sige ud af klappen mere. Det korte af det lange var, at på et tidspunkt, der sad jeg hos socialminister Eva Gredal en sen aften sammen med Tine Bryl. I kan huske den pragtfulde pige Tine Bryl, socialrådgiveren, og vi lavede et stykke papir, der hed Et Socialt Eksperiment. Og det lykkedes også altså at få det igennem i regeringen og igennem i Folketinget. Forløbet skulle det gælde 3 år, men, og det var betingelsen, hvis jeg skulle have mulighed for at få det igennem, men det blev jo adskillige år. Og der var debatter i Folketinget. Og ved I hvad? Det er et af de store paradokser for mig i politik. At her havde, det var Venstre, og det var Konservative, og det var andre, sagt, at det er en vederstyggelighed, og de skal ud, og man kan ikke bare tillade sig noget sådan. Og hvem er det så, der i dag er skyld i, at christianitterne ejer Christiania i dag? De kan ikke smides ud. Det var Hjort Frederiksen fra Venstre, det parti, som havde været afmodstander af Christiania i sin tid. Sådan kan paradokserne mødes. Jeg vil også bare lige sige, at når jeg var herover, så havde de allerede sagt, lige fra starten, der havde mine medarbejdere sagt, du bliver nødt til at have en telefon derovre. Og jeg sagde, nej, det vil jeg sgu ikke. Når jeg er på Orø, så vil jeg have fred.
Og hvis der er et eller andet, hvor I absolut skal have fat i mig, hvis det er noget meget, meget vigtigt, så må I sende en helikopter fra Værløse. Det tager 10 minutter, så kan den lande på Harvesmark. Eller, det skete også indimellem, at jeg fik telegrammer. Og det foregik på den måde, at det blev indtelefoneret til hende, der sad på telefoncentralen herovre. Og hun skrev så ned på, i selve telegramformularen, lukkede den, og hendes mand kørte så ud på cykel. Og så fik jeg telegrammet, og ja, sådan var det dengang. Også med post. Det var Johan, der kørte rundt på cykel med brevene. Ikke noget med postkasse ude ved vejen og så videre. Nej, han kom ind, og han drak ikke øl, når han var i tjeneste, men han drak gerne en sodavand, og der var tid til en hyggesluder. Men det ændrede sig jo så hen af vejen, ved vi. Det var jo sådan, at der kom flere og flere til. Vi fik udstykninger af Enghaven, og vi fik Salvibugten, og vi har fået de andre. Og det er jo kun godt for kommunen og for øen som sådan. Jeg skal fortælle jer, at da jeg der blev forsvarsminister, så gav jeg anledning til meget presseomtale, i hvert fald billedmæssigt, for sagen var den, at man for sidste gang i øvrigt, nytårsmorgen, altså første nytårsdag, klokken 9 om morgenen, er det ikke umenneskeligt, der skulle man stille på Amalienborg hos majestæten i kjole og hvidt til nytårskur. Og jeg havde aldrig rigtig haft med kjole og hvidt at gøre. Og jeg havde købt en, fordi det fik jeg at vide, det kan du ikke godt gøre før med det samme, både smoking og kjole og hvidt. Og jeg købte en hos regent på Nørrebro, og så iførte jeg mig den. Og da jeg kom til morgenkurven, der stod krav der allerede, og hans første lakoniske bemærkning, det var, er der sov i familien? Jeg havde i stedet for en hvid butterfly, der havde jeg en sort butterfly. Og vesten den hang nede om knæene, som jeg ved ikke hvad. Jeg så rærlig ud. Og der var desværre fotografer til stede bagefter, der tog billede. Og jeg fik at vide ude fra tjenestestederne, at der var mange af de værnepligtige, de havde det billede i lommen. Så hvis de blev antruffet af en sergeant, der sagde, at de er uremitteret påklædt 65, så trak de billedet op for at vise, at det var chefen altså også.